Cuba blev opdaget og beboet ca. 4.500 år før vores tidsregning af forskellige indianske grupper fra Latinamerika. I alt 3 stammer havde slået sig ned på øen forskellige steder. Et andet sted i verden, på den anden side af Atlanten, nærmere betegnet i Spanien, i omkring år 1500, afsejlede 3 små skibe med Christopher Columbus i spidsen mod Latinamerika, uden dog at vide, at det fandtes. De troede, de skulle finde den vestlige søvej til Asien. Den 27. oktober 1492 gik Columbus for første gang i land i Cuba, i den tro, at han havde fundet søvejen til Indien. De fandt mennesker, som levede primitivt, ikke som Columbus havde forestillet sig, et land af guld. Det var indianere, som gik nøgen rundt, og som nogen totalt fremmede for Columbus og hans mænd, rullede de tørre blade sammen og satte ild til dem, puttede tingesterne i munden og fik røg ud af det. Tobak. På samme rejse fandt Christopher Columbus også Hispaniola, de senere Haiti og den Dominikanske Republik. Spanierne var dog ikke særlig interesserede i Cuba, og Christopher Columbus tog videre. De næste mange år var de heller ikke interesserede. Først i 1511 besluttede den spanske konge sig for at kolonisere Cuba. Diego de Vázquez var navnet på den spanske conquistador, som fik dette i opdage. Sammen med 300 velrustede soldater gik han på jagt efter rigdom og guld. I 1512 nåede de frem til en lille vig i det nordlige Cuba, som de døbte Baracora. Her dannede man udgangspunktet og grundlaget lagde den første hovedstad i Cuba. Spaniernes guldtørst førte den videre rundt i Cuba. Her blev byerne Bayamo, Trinidad, Sanchi, Spiritus, Havana og Santiago de Cuba grundlagt. Undervejs delte de landsteder op i såkaldte encomiendas. Dette var starten på de senere godser. Her blev indianerne brugt som arbejdskraft. De blev ikke regnet for mennesker. Deres landsbyer blev jævnet med jorden, og høvdingen brutalt slået ihjel. Mænd og drenge blev brugt som slaver, og kvinder blev voldtaget. Guld, det fandt spanierne ikke. Men derimod fandt de ud af, at Cuba var et ideelt sted for at producere det hvide guld, sukkerrør, som siden har været Cubas økonomiske omdrejningspunkt indtil for få år siden. Den kraftige udvidelse af landbruget i Cuba, brugen af den indianske befolkning som slaver, samt for indianernes ukendte sygdomme, førte til, at de oprindelige indfødte stort set blev udryddet i løbet af 30 år. Til erstatning for den indfødte befolkning begyndte spanierne i stedet at importere mere slaver fra Afrika. Man regner med, at i midten af 1800-tallet udgjorde slaverne 50% af landets befolkning, som var på cirka 500.000.